velkommen til den her video, hvor jeg vil præsentere en måde at lave noget bevægelse på. Det er vigtigt, at vi husker at bevæge os for at skabe god mobilitet, altså god bevægelighed i hele kroppen. Det er vigtigt for at skabe gode forudsætninger, hvor kroppen kan arbejde og bevæge sig rigtigt. Hvis ikke kroppen kan det, så kan det give forskellige gener og forskellige smertetilstande. Er vi meget inaktive eller sidder eller ligger meget stille, så bliver kroppen stiv. Er vi stressede eller presset i længere perioder, så sætter det der sig som spændinger, stivhed eller smerter i kroppen. Det kan vi bedre ved at huske at bevæge os. Det er vigtigt at sige, at der ikke findes én måde kun at bevæge sig på. Det kan være alle mulige måder. Det er vigtigt, at du finder den måde, der passer til dig. Noget, du godt kan lide, måske også noget, du synes, der er lidt sjovt. Det, du kan prøve at tænke på, det er at bevæge kroppen i alle retninger, du kan. Bevæge kroppen til yderstillinger, så vi får bevæget hele kroppen igennem. Den her sekvens, det er en sekvens på 10-15 minutter, hvor vi kommer hele kroppen godt igennem. Og det er særligt en fokus på at bevæge og løsne op for vores bindevæv. Start med at finde en god stilling at stå i. Stå med lidt afstand mellem fødderne. Mærk, at du står med vægten godt på begge dine fødder. At du ikke står helt lænet tilbage på hælene eller vægten helt lænet frem, men du har vægten godt fordelt. Og så tillad dig selv lige falde til her. Måske lige mærke, hvordan er det at være i kroppen lige nu. Lige brug et øjeblik på og find dig godt til rette. Tag så skuldrene og ræk dem godt fremad. Luk lidt sammen. Træk skuldrene op til ørerne. Skuldrene tilbage og ned. Få vejrtrækning med. Så på indånding skuldrene frem. Op til ørerne. Udånding tilbage og ned. Træk vejret ind gennem næsen. Og udånding med næse eller mund. Modsatte vej. Indånding skuldrene tilbage op. Udånding giv slip. Indånding. Udånding. Sidste gang. Indånding. Og udånding. Indånding med næsen. Træk skuldrene op til ørerne. Spænd lidt op. Og ud igennem munden og giv slip. Indånding. Udånding. Sidste gang. Og udånding, giv slip. Søg hagen ned mod brystet. Lad hovedet blive tung. Mærk, om der kommer et stræk på bagsiden. Rul hovedet op til den ene side. Kig ud over skulderen. Løft hovedet op. Kig ud til den ene side. Hovedet ned, tilbage igen, hagen mod brystet, modsatte vej, kigger ud til den anden side. Ned igen, hagen mod brystet. Den her gang, når du løfter hovedet op, så tænk øret ned mod skulderen. Hæld vand ud af øret. Mærk, om der kommer et stræk på siden. Tilbage ned. Løfter hovedet op til den modsatte side. Hælder vand ud af øret. Mærker strækket på siden. Og kom ned igen, hagen mod brystet. Og løft hovedet tilbage op. Ræk armene op over hovedet, stræk fingrene. Tænk længde så du forlænger dine sider. Og så ræk her en og den anden arm. Ligesom har fornemmelsen af, at du forlænger skiftevis den ene og den anden side. Og måske har du allerede nu fornemmelsen af, at du strækker dine sider.
at der kommer noget stræk på siden. Og lad armene komme ned igen. Træd højre fod over venstre. Jeg gør modsat af jer. Find balancen her. Ræk højre arm op på din indånding med næsen. Tænk længde igen op igennem siden. Og på din udånding sidestræk her. Tænk på, at du ikke lukker sammen i brystet, men at du åbner op her. Læg mærke til, at du ikke taber hovedet. Forlængelse af resten af rygsøjlen. Send hofterne lidt til siden. Når du har fundet strækket på siden, har balancen, så kan du stå og lave nogle små vip her. Bare små vip. Kom op igen, lad armen komme ned. Træder foden ud, modsatte side. Ræk armen op. Tag en indånding her, hvor du tænker længde. Rækker op. Udånding. Sidebøjning. Sender hofterne til modsatte side. Åbner over brystet. Og når du har balancen, små vip igen. Og mærker du forskel fra de to sider, så er det helt almindeligt. Og kom op igen. Lad armen komme ned. Og træd ud. Ræk armen ud til siderne. Indånding. Ræk armene bagud. Løft brystbenet op. Kig lidt opad. På din udånding ræk armene frem. Krum sammen her. Kig ind mod navlen. Indånding. Løft og ræk tilbage og vender lige siden til, så I kan se. Og udånding. Krummer sammen her. Indånding. Løft op. Løft brystbenet her. Udånding. Lukker sammen. Og kommer tilbage op igen. Så får du hagen ned mod brystet igen her. Den her gang fortsætter vi hele vejen ned. Gør det langsomt. Lad armene være tunge. Lad hovedet være tungt. Bevæg dig langsomt hele vejen ned. Bøj lidt ned i dine knæ. Kom hele vejen ned. Det er de færreste af os, der kan stå her med helt strækte ben. Så bøj lidt i benene, knæene her, så du passer på din lænd. Prøv at splitte med hovedet, så du kan mærke, at du slapper af i nakken. Det kan være rart at tage hænderne op omkring albuerne. Måske er det rart at stå og sveje lidt fra side til side. Og giv slip. Nå måtten. Gå hænderne frem. Og hvis der er nogen, der laver yoga, så skal vi frem til hundestrækket her. Den her trekant. Løfter halen til at starte med. Måske bøjer du ned i dine knæ også. Spred fingrene og stem frem med hænderne, så du sender vægten godt tilbage. Se om du kan finde så ret ryg som muligt her. Når du har fundet stillingen, så begynd skiftevis at bøje og strække benene. Arbejd halen ned mod måtten. Men hvis de ikke kan nå, så gør det ikke noget, det er også helt almindeligt. Mærker et godt stræk på bagsiden her. Stadig tænker på, at du får har den her gode rette ryg. Og når du har gjort det nogle gange, så gå hænderne tilbage. Bøj lidt ned i benene igen, finder din foroverbøjning. Og vi skal tilbage op samme vej. Ruller op ryghvirvel for ryghvirvel. Så nakken, armene er altså tunge her. Løfter dig op. Og lad overkroppen komme op. Skuldrene. Hovedet kommer
så skal vi have lidt sving i armene. Lidt mere varme i kroppen. Så begynd at svinge den ene arm rundt her. Læg mærke til, at knæene ikke er låst, men du har lidt bevægelse. Lad bare overkroppen følge med rundt, som den naturligt vil gøre det. Modsatte vej. Mærk, at armen bare er helt tung her. Selvom armen kan komme så tæt op på øret som muligt. Stopper armen modsatte side. Sving armen godt rundt, tung arm, godt op til øret. Modsatte vej. Svinger rundt. Lidt bevægelse i knæene. Og stopper armen igen. Godt. Så find en god bredde mellem fødderne her. En god bredstående. Flet fingrene. Håndfladerne vend nedad. Bøj ned i dine ben her. Ræk håndfladerne frem. Op mod loftet. Stræk dine ben. Giv slip med fingrene. Og lad armen komme godt ud til siderne. Vi tager vejrtrækningen med her også. Så på en indånding hænderne ned. Bøj ned i benene. Ræk frem. Ræk op. Stræk benene. Udånding med næse eller mund. Giv slip. Indånding med næsen. Udånding, giv slip. Indånding. Giv slip. Indånding. Udånding. Indånding. Udånding. Sidste gang. Indånding. Mærk, begynder at få lidt aktivitet i dine ben også. Og udånding. Giv slip. Jeg er stående her med benene. Bøj lidt ned i det ene ben. Og det andet. Så stå her. Side til side. Så du kan holde overkroppen under ret her. Så skal vi have armene med. Vi skal svinge armene lidt. Så armene svinger ud til den side, hvor du bøjer ned i benet. Lad armene igen være godt tunge her. Svinger fra side til side. Du kan fortsætte her, eller du kan prøve at svinge armene hele vejen rundt. Så vi svinger til den ene side, til den anden side, hele vejen rundt. Den ene side til den anden side, hele vejen rundt. Hele vejen rundt. Og det behøver ikke at se flot eller elegant ud. Bare du får noget sving i dine arme, og noget bevægelse i dine ben. Sidste gang her, hele vejen rundt. Godt. Nu rækker vi armen tilbage i stedet for. Rækker tilbage. Gerne kig med tilbage efter hånden. Vipper 2 gange til den ene side. Modsat vipper 2 gange. Så ræk godt bagud. Kig med godt tilbage. Det skal selvfølgelig stadig være rart for nakken. Så prøver vi at række lidt mere skråt opad. Rækker op. Godt. Så prøver vi at række hånden ned til det modsatte knæ. Stadig bøjer ned i benene her skiftevis. Modsatte arm rækker opad. Gerne kig med op igen. Du kan fortsætte her. Du kan også prøve at nå længere ned. Ned til de skinneben, ned til anklen. Kig med bagud og op. Sidste gang til hver side. Og kom hele vejen op. Samler fødderne igen. Til sidst skal vi lige have lidt sving, lidt bevægelse i benene. Så få vægten godt over på din højre fod. Find balancen.
Og så begynder at svinge benet her frem og tilbage. Små sving, indtil du lige har balance. Du kan også godt støtte dig til en væg eller en stol. Armene lige begynder sådan at svinge med helt af sig selv. Fortsæt, jeg vender rundt, viser det lige fra siden af. Svinger her. Du bestemmer selv hvor meget, men se om du kan få lidt mere sving i benet. Hvis du mister balancen, så finder du den bare igen. Og lad benet komme ned igen. Få vægten til modsatte fod. Finder balancen og begynder at svinge benet lige så stille. Armene følger med. Og får lidt mere sving på benet. Gerne lidt mere. Og lad benet komme ned igen. Sidste øvelse. Træk godt tilbage med det ene ben. Her har jeg trådt tilbage med venstre ben. Forreste knæ over ankel. Løft hælen godt. Her er du ret i din overkrop, så du ikke står og læner dig frem. Nu er du ret her. Du støtter dig til en væg eller en stol også. Løft din venstre arm op, altså i hvert fald samme arm, så det ben du har tilbage. Har du ikke brug for støtte, så kan du række den anden arm op også. Og så laver vi små vip her også. Vip ved at bøje ned i benet, og vip med armene. Måske kan du mærke et stræk på oversiden af benet. Måske længere op også, armene også. Armene kom ned. Modsatte side. Træk godt tilbage, knæ over ankel. Finder en ret overkrop her. Løfter armene op. En eller begge arme. Og begynder at vippe. Her. Hvis du igen kan mærke forskel på siderne, så er det igen helt almindeligt. Og lad armene komme ned. Træd frem. Og så stil dig som du startede. God kontakt ned til underlaget. Har du brug for det, så kan du også ligge dig ned. Og gerne luk dine øjne. Og så bare lige tillad dig selv at bruge et øjeblik på at mærke følelser og fornemmelser i kroppen. Fornemmelsen efter at have lavet den her form for bevægelse. Tak fordi du så med. Det var det, jeg havde til jer for nu. Du er velkommen til at lave rutinen her flere gange. Du kan bruge lidt længere tid på hver øvelse. Du er også meget velkommen til at fantasere med at lave andre lignende former for bevægelse. Hvis du får pulsen lidt op, mærker en god varme i kroppen, så er det også en rigtig god ting.